Skraldemændene i Hjørring tager utraditionelle midler i brug mod de isglatte fortove og veje. Nu vil de bruge pigsko for ikke at falde. Skraldebilen kæmper sig op ad den isglatte Silkehallevej i Hjørring. Skraldemændene skal teste et nyt våben mod glatte fortove, pigsko. Tror du, det virker, det der? Ja, det kan godt være, det virker på skoen, men det er jo ikke sikkert, det virker på bilen. I går fik Noren AS et strakspåbud fra Arbejdstilsynet om at sørge for, at skraldemænd kan hente skraldeposene uden at falde. Det vi kunne konstatere, det var, at der var en stor ulykkesrisiko forbundet med faldulykker på den måde arbejdet det blev udført. Noren AS vil derfor prøve, om det kan lade sig gøre at hente skrald med pigsko. Selvom mange villaejere har ryddet og saltet deres indkørsler, er det ikke nok. Vi er nødt til at sørge for, at vi kan komme hen til adressen på Villavejen. Og det, med det bestand, vi har på vejen her, der er det nødvendigt med et eller andet pigsko under. Arbejdstilsynet har ingen erfaring med pigsko, så de afventer resultatet af Norens forsøg. Om det er en effektiv foranstaltning, skal virksomheden eller firmaet jo i første omgang vurdere. Og det kan meget vel også være, at vi vil komme op på et kontrolbesøg for at lave vores vurdering herinde. Testen er færdig, og det er dommen over pigskoene også. Det er rigtig skønt. Det kan godt bruges. Ja. De er fantastisk gode at gå med, men stadigvæk frigør det jo ikke vildejeren for deres ansvar med at få ryddet på fortov og i indkørsel. Det kunne godt se ud til allerede nu, at det virker fornuftigt. Vi kan jo se på dem, når de går allerede, at lige de vender sig til dem, så slapper de af i kroppen, når de bevæger sig. Så jeg tror, vi tager det som udgangspunkt. Vi bestiller nogle flere hjem af dem her i dag, og så har vi dem klar her, hvis ikke mandag morgen, så i løbet af mandagen. Ja, på mandag skulle alle skraldemænd i Hjørring altså være udstyret med pigsko.